God aften og velkommen til Coming Up. I dag der skal vi op i luften sammen med Flying Super Kids. Vi skal dykke ned i skrællet og se, hvordan man opcykler. Og så skal vi se, hvordan Aarhus tager imod flygtningen. Men først så skal vi spille med fodbold. Eller sådan. Næsten det. Ja, for det er ikke den regulære form for fodbold, hvor kondition og benmotorik er det vigtigste. For sidste onsdag så blev der nemlig afholdt FIFA-turnering i Studenterhuset i Aarhus. Og der var du, Emil, blandt andet med. Og hvordan det gik dig, det må vi jo hellere lige kigge nærmere på her. Vi er i dag taget ned til Studenterhuset, hvor vi skal spille FIFA. Der er nemlig FIFA-turnering, hvor 44 hold af to spillere deltager. Og jeg er ikke kommet for at danse, kan lige så godt sige det samme. Jeg har brugt en hel uge på at træne sammen med min træningsmakker Jonas. Så i dag der skal vi se efter, hvordan det kan gå med en lille bitte smule træningstid. Så skal vi også høre lidt om, hvad Studenterhuset de kan gøre for dig som ung studerende her i Aarhus. Og så skal vi ellers bare se os uddele noget FIFA-task. Er du klar? Jeg er klar. Vi er klar. Dagens knald eller fald turnering afholdes af 6 studerende fra Erhvervsakademiet som en del af deres eventprojekt. Studenterhuset lægger lokaler til turneringen, så de tabende hold kan få sig en taberøl efter kampene. Vi spiller kampe 4 minutter per halvleg. Og ja, vi er 44 hold, hvilket jo gør, at det ikke går op med 64 eller 32. Og der så vil de 24 sidst tilmeldte hold skulle spille en kvalifikationsrunde for at deltage. Det er derfor, I vil se, at nogen allerede er videre i næste spillerunde heroppe. Jamen, der kommer til at ske det, at vi har tre skærme med 44 hold, der er fordelt ud på flag, så vi kører lodtrækning, hvor at alle, både tilskuerne og deltagerne, de kan vinde nogle præmier fra vores sponsorer. Og lad os så komme i gang. Team LaFondas drager var fokuseret fra første fløjt imod bænkevarmerne, og der skulle der også kun få sekunder til, før det første dødshug førte bolden i nettet. Tommelfingermuskeltræningen bar frugt, og pludselig stod der 2-0, som også blev kampens slutresultat. Så, den her løb der. Jonas, vi har lige vundet 2-0. Hvordan har du det? Jeg har det efter omstændighederne godt. Jeg synes, vi kommer godt ud. Startet ud, når man scorer efter et minut, vinder 2-0. Har vi spillet, skaber ikke nogen chancer imod os, så jeg synes, at det er godkendt i forhold til vores nævre. Er der noget bestemt, vi skal tage med ind til næste runde? Ja, jeg synes, vores pasningsspil fungerer fint. Scorer 2 mål. Altid godt at score flere mål end de andre. I 8. delsfinalerne skulle de brune økonomer vippes af pinden, men LaFondas drager kom hurtigt i problemer, da Casillas gamle knæ ikke længere var smidig nok til at stoppe det første skudforsøg. Et velplaceret spark sendte dog hurtigt LaFondas drager tilbage på rette kurs, sviden havlede fra fingerspidserne, og pludselig bragte et straffespark dragerne foran med 2-1. Studenterhusets publikum var ellevilde. Grunden til, at Studenterhuset lagde stadion til, kan Thor Daniel Nielsen, teamleder ved Studenterhuset, fortælle mere om. Vi er altid glade for arrangementer til, når enhver studenterorganisation har lyst til at lave en fest eller lave et arrangement. Så kan de komme herned og snakke med os, så for det meste er det faktisk gratis hus til. Det eneste vi har, det er, at vi bare sælger øl og kommer med gratis bartender. Vi ønsker egentlig bare at lave en rigtig god studiemiljø for alle. Men her den tredje tur, der har vi en kæmpe stor oktoberfest, hvor vi kommer til at få en rigtig oktoberfestbier. Sidste år, der ved jeg, der så nåede vi faktisk i de rigtige oktoberfestglas, altså helhedsglas. Vi kom op og så fundet den her rigtig oktoberfest stemning. Vi har op, og alle vores bartender var også i fuld udklædning og lederhus og hele. Og det regner vi, at vi skal gøre igen her den tredje tur. Men ellers så er der DJ Noise og PDB, som er nogle ret store, store events, der kommer op her i løbet af oktober. I kvartfinalerne mødte de højflyvende drager holdet Fire and Ice, og det var måske for meget ild samlet på et sted. LaFondas drager brændte chance efter chance, mens Fire and Ice køligt bragte sig foran med 2-0 til halvlejen. Et mål på straffe fra dragerne var ikke nok. Og ja. Når et lys slukkes, så tændes et nyt.
og vi springer derfor hurtigt videre til finalen, som var et brag af dimensioner mellem Dee's Nuts og Enevoldsens Elite, der på trods af pragtspil fra begge parter endte 2-1 til Enevoldsens Elite. Tak til FIFA-arrangørerne fra Erhvervsakademiet samt Studenterhuset for en aften i mandehørmens hyggens og de bristede drømmes tegn. Det var dog ikke en aften i de bristede drømmes tegn for Enevoldsens Elite, der havde følgende kommentarer efter finalen. Tillykke med sejren. Hvordan har I det lige nu? Det var super fedt at køre vinde turneringen her. Ja, det havde vi ikke regnet, da jeg kom. Det var fedt. Hvad kunne I, som de andre ikke kunne? Forsvar. Jeg tror også, vi var gode defensivt. Det var kun i de to sidste kampe, du scorede mod os. Det var ikke målet, en de stamme, så... Ja. Det er udmærket. Skal vi ud og fejre det nu? Det er nok ikke i aften. Vi skal i skole lige meget tidligt, så det vil vi gemme til i weekenden. Tillykke i hvert fald. Jo, tak. Ja, mange tak for det. Desværre, Emil, den gik sgu ikke. Du må tilbage i træningsstolen. Men hvis du synes, at de kommende begivenheder i Studenterhuset lød interessante, eller du selv har lyst til at stå for måske en FIFA-turnering, så kan du læse nærmere på Studenterhusets hjemmeside. Hvis du kender det der med at have tøj i skabet, som du ikke lige får brugt, så skal du se med her. Vores supporter, de har været nede i Toy Story her i Aarhus, hvor du kan lade butikken stå for salget af dit tøj. Trænger du til at få tømt ud i garderoben, men orker ikke loppemarkeder eller oprette en bruger på Trendsales? Så findes Toy Story i Guldsmedgade som et alternativ. Her kan du indlevere dit tøj og få 40% af salgsprisen. Hej. Jeg har lidt tøj med. Ja, fedt. Jamen, vi har også en levering i dag, så ja. Du må endelig se lidt på det. Vi startede butikken her, fordi at... jeg har arbejdet i modebranchen ved siden af mine studier altid. Har rigtig, rigtig meget tøj. Så flytter jeg sammen med min kæreste Thijs, som jeg har butikken sammen med. Og han spørger mig, hvorfor jeg ikke sælger det. Og jeg har ikke lyst til at sælge det online, for det krævede for meget energi for mig at gøre det derinde. Men det resultat, at jeg bare hoppede mere og mere tøj op. Og sådan en god bunke, du har med dig. Ja, jeg har også lige et par sko. Du har også nogle sko. Ja, fedt. Når du afleverer dit tøj, bliver det sorteret med hård hånd. Både ud fra mærker og forstand. Vi søger de her mellemmærker og op efter, fordi at vi rigtig, rigtig gerne vil have nogle fede mærker ind, men som vi selvfølgelig som forretning tjener noget på, og som også er noget ved at genbruge. Jamen her har vi en Alexander Wang-jakke, jeg har fået ind i dag. Alexander Wang er noget af det, som vi sælger rigtig, rigtig meget af herinde. Det er helt klart sjovere at gå ind og købe en fed Alexander Wang-jakke, som hænger bag mig, som har kostet 2400, og købe den til 660 kroner. Frem for at komme ind og købe en eller anden bestsellerkjole. Ikke fordi stilmæssigt er det jo super cool, men der er simpelthen ikke for os nok at hente på det, og der er heller ikke nok at hente på det for dem, der skal ind og købe det. Den her bunke siger nej tak til. Vi prissætter typisk tøjet herinde på en tredjedel af prisen. Den her vil komme til at stå i de der lige omkring 300 sådan en salgspris. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Louis Vuitton-tasker, Mulberry-tasker, jeg har fået nogle Celine-tasker ind i dag. Det sætter jeg jo højere end en tredjedel af nypris, fordi det er en taske, og den holder typisk en højere pris. 8, det er... lige godt og vel omkring 300 eller sådan noget. Det er sådan, at når folk kommer ind og indleverer tøj herinde, så spørger jeg dem typisk, hvad de har brugt tøjet til. Også fordi meget af det er ikke tøj, de har brugt sådan hver eneste dag. Det har en eller anden særlig historie og en eller anden værdi for dem. Jeg skriver simpelthen de her små historier på sedlerne, fordi det giver lidt et smil på læben, og det er egentlig også lidt fedt, når man køber et par fede Yves Saint Laurent stiletter herinde, at man ved, at de har siddet på en fed rooftop bar i Paris på første dag. Så gør vi sådan der. Det er altså tøj, der har en story, vi sælger herinde. Så får du den. Jeg har købt et par støvler fra Agne. Jeg synes, det er mega smart, at man kan få nogle mærkevarer til lidt billigere priser. Og det er virkelig nogle mærker, som jeg normalt vil gå efter. Så jeg skal egentlig bare bede om dit navn, telefonnummer, e-mail og sådan underskrift. Vælger Toy Story at sætte dit tøj til salg, er det blot at underskrive kontrakten og vente på, at det får et nyt hjem. I mellemtiden kan du selv tjekke butikken ud og se, om du skal have noget med hjem til din garderobe. Hvis du vil vide mere om Toy Story, så kan du finde dem på både Facebook og Instagram. Eller du kan selvfølgelig besøge deres butikker her i Aarhus eller i Aalborg. Ja, men nu skal vi videre til skrald, eller rettere sagt, så skal vi videre til upcycling, for danskerne de er nemlig rigtig gode til at smide ting ud. Men nu skal vi så se, hvordan man kan omdanne affald til nye produkter. Og 12 flyttekasser fyldt med skrald. Så meget smider en dansker i gennemsnit ud om året. Samlet bliver det til 802 kg skrald per dansker.
Vi er europamestre i skrald. Samtidig er vi også et af de lykkeligste lande i verden. Vi har mødt nogle af de danskere, der forsøger at forene et lykkeligt liv med en bæredygtig livsstil. Men tænker danskerne på gaden egentlig over det, når de smider noget i skraldespanden? Ja, det tænker jeg faktisk over at forsøge at genbruge tingene så godt som det overhovedet muligt. Tænker du over, når du smider ting ud, som kunne være genbrugt? Ja, altså jeg prøver så vidt muligt at lade være med at gøre det, og nu i den lejlighed, jeg bor i, nede i gården, så er der forskellige container til forskellige ting, så jeg prøver i hvert fald så vidt muligt at smide pap i pap og plastik i plastik. Tænker du over, når du smider ting ud, som godt kunne være genbrugt? Ja, det gør jeg. Hvad tænker du så over? Jeg tænker, at man har en travl hverdag og ikke får genbrugt de ting, man skal. Simon Elsborg Nygaard forsker i bæredygtig trivsel. Han undersøger, hvordan danskerne kan forene opcycling og genbrug med et lykkeligt liv. Det kræver noget ekstra hver eneste gang, man skal træffe et bæredygtigt valg. Det burde være sådan, at man skulle træffe et ekstra valg, hvis man vil vælge den ubæredygtige løsning. Fordi i dagligdagen, der er vi simpelthen ikke, vi har ikke overskud til hver eneste gang at træffe det bæredygtige valg. Og rigtig, rigtig mange af os tænker slet ikke på bæredygtighed i dagligdagen. 70-årige Lynn Van Roe ser sig selv som Danmarks Queen of Trash. Hun har blandt andet brugt gamle vinduesrammer og tommestokke til at ramme sin egen kunst ind. Hun har lavet gamle hylder om til sættekasser og et kakkelbord om til en lampe. Jeg havde set nogle skraldespande. Vi havde sådan nogle gammeldags skraldespande med sådan nogle låg, der gik op. Ikke? Og der havde jeg fundet nogle meget, meget specielle ting i. Så jeg var ligesom i skraldespanden med det samme. Altså, der var ikke noget. Jeg kunne se mulighederne i alt det, som andre ikke ville have. For eksempel så smed en bar, der ligger ved siden af, de smed de der glemte sager ud. Og det var derfor, så gik jeg ud og hævde 40 halsterklæder op af containeren. Ikke? Men det har vi fået en aftale med, så får jeg det. Hvis folk ikke kommer og henter deres ting, så smider det bare ud. Altså, så jeg får det. Så hvis man drikker sig i hegnen i Andis bar, så kan man komme og købe sin jakke en måned senere ind i kvindehuset. Danmark er i top 10 over de mest ressourceforbrugende lande i verden. Vi flyver meget, vi har mange biler, vi spiser meget kød, og vi køber mange varer fra udlandet. Hvis hele verden skulle have samme levestandard som danskerne, ville det kræve ikke blot 1, 2, 3, men 4 jordkloder. Det er ikke kun Lynn Van Roe, der finder lykke i de ting, andre ser som skrald. I cykelbutikken Recycles i København lever ejerne Claus og Mikkel af et opcyclet gamle cykelstel. Stellene opkøber de selv på loppemarkeder rundt omkring i Europa. Recycles filosofi er at genbruge så meget som muligt fra cyklerne. Den primære del er jo netop det der med at genbruge nogle gamle dele, som i vid udstrækning er en langt højere kvalitet end meget af det, man producerer i dag. Som når vi står med de gamle stel her, så er der masser af dem, er jo europæisk produceret, og de er i nogle stålkvaliteter, som i dag vil koste noget omkring 5.000 og op efter, bare for stellet, hvis du skulle have produceret sådan et i dag. Og derfor synes vi jo, det er sjovt at give de her ting nyt liv, i stedet for at de bare skal blive smeltet om til noget dårligere stål. Ja, den kræver måske lidt kærlighed, ikke, før den sådan bliver helt super fed at køre på. Det er sådan meget kendetegnende for, hvordan man håndterer sine cykler herinde, tror jeg. Og så kan man se, vi vil prøve at tage et stel, hvor der sådan, ligesom, man kan se, der er lagt en masse håndværksmæssig sådan, stolthed i sådan et produkt med muffesamlede rør og sådan noget, hvor man kan se, der er rent faktisk en, der har stået og lavet det her i hånden på et tidspunkt. Det kan simpelthen ikke, altså det kan ikke lade sig gøre i dag. Det bliver for dyrt rent produktionsomkostningsmæssigt. Så sådan et stel som det her, det vil koste omkring 10.000 i dag for stellet, fordi det er håndlavet og i nogle gode rør og sådan noget. Og det er der ikke nogen, der vil betale for det. Upcycling er mere end bare genbrug af møbler og cykelstel. Det man grundlæggende kan sige, bæredygtighed kan gøre for os som danskere og som globalt samfund, det er at sikre, at vi ikke får verden ud i en tilstand, hvor vi mangler grundlæggende ressourcer, fordi det er åbenlyst, at når mennesker presses på grundlæggende ressourcer, så er det ikke til at vide, hvordan vi reagerer. I værste fald kan der selvfølgelig komme ressourcekrig, det har man set før i hvert fald. Så jeg ser det som sikkerhedspolitik
og socialpolitik. Ikke kun sådan et spørgsmål om lidt øko-hippie, det er meget fint med bæredygtighed, men som en grundlæggende nødvendighed for overlevelse. En af konsekvenserne ved danskernes høje ressourceforbrug er en stor udledning af CO2. I 2050 er det målet, at den dansker maks producerer 2 ton CO2 om året. I dag producerer selv en hjemløs i Danmark mere end det. Tilbage på det grønne værelse viser Lynn Van Rose stolt sine skraldefund frem. Da jeg flyttede ind her for 25 år siden, den der tog jeg ned i gården, den skænk. Og jeg tog også den der sofa der. Og den her havde jeg ligesom købt af en, der havde lavet den. Og alt det andet der, det er også nede for gården. Det er den der fornemmelse, når man slæber en pose med ud til Røde Kors eller en pose metal ned til den container nede i gården. Ikke? Så det giver mig en opper. Det giver god karma. Det er ikke kun den der recycling-del. Den er meget fed, men det er også det der med at stå og bruge de der gamle stil, som er en ordentlig kvalitet og sådan noget, frem for at nyt et eller andet stål, som nærmest er omsmeltet køleskabe og vandrør og sådan noget, som bare ikke har den samme kvalitet. Så derfor synes vi jo, det er den primære del, vi synes, der er sjovt ved det her. Ikke? Hvis vi i fremtiden skal undgå et kæmpe overtræk på jordens ressourcekonto, skal vi følge Simon Elsborg Nygaard for en vores lykkelige liv med bæredygtighed. De forestillinger, vi har om, hvordan et almindeligt godt liv er, indebærer et højt forbrug, som vi bare har vendet os til. Og vi skal ligesom kunne se, hvordan er det, vi kan få noget, der er endnu bedre end det, vi har i forvejen, hvis vi skal leve mere bæredygtigt. Hvis du vil få inspiration til, hvordan du kan upcycle, så kan du få idéer og læse meget mere omkring fænomenet på upcyclethat.com. I august og september måned har Danmark fået over 3.000 flygtninge ind over grænserne. Den politiske håndtering af flygtningene er blevet kritiseret for at være mangelfuld og fremmedfjendsk. Aarhusianerne gik lørdag den 12. på gaden for på bedste vis at byde flygtningene velkommen. Lørdag den 12. september blev Aarhus gader fyldt med mennesker. Mennesker, der ville byde de mange flygtninge velkomne. Arrangørerne bag demonstrationen Refugees Welcome var meget positivt overrasket over opbakningen. Ej, altså det allerførste, jeg sådan havde tænkt, det var sådan 150-200 stykker. Det ventede vi rent faktisk også, at det kunne være fedt, hvis vi kunne samle bare sådan en gruppe. Da der så lige pludselig var 3.000 tilmeldte i ventet, var vi sådan fuldstændig overvældet. Altså i dag, jeg mangler simpelthen ord for, at der er så mange mennesker, der er dukket op. Der har ikke været meget tid til at forberede arrangementet. Jamen altså, jeg blev kontaktet sidste fredag i forhold til, om det var noget, der var nogen, der havde lyst til at være med til at arrangere. Og så sagde jeg bare ja, så altså, 8 dage har vi haft til at planlægge det her. Den store interesse for arrangementet er der flere årsager til. Der er rigtig, rigtig mange mennesker, der har behov for hjælp i verden i dag. Og jeg er sikker på, at rigtig mange mennesker, der har rigtig godt af at se, at de er velkomne og føler sig velkomne. Så det vil vi gerne være med til. Here I stand, and I can do no other. So help me God. For Sumir Said føles den lange ventetid som at være i fængsel. Han håber på, at han og sin familie snart får en afklaring på deres sag. من مصر لإيطاليا ومن إيطاليا على الدنمارك وصلي تقريبا مثل ما قلت لك سنة وشوي بالدنمارك عم بستنى على أمل إني أخذ إقامة عم بستنى وعملت تقريبا 3 مقابلات مع الإميجريشن مع الهجرة ودائما بيقولوا لي استنى الرد ولسه لهلا تقريبا عايشين بالكامبات عم ننتقل من كامب لكامب إن حياة مثل حياة السجن ما في عندك أي شيء لتسويه لا مستقبل لا دراسة لا علم لا شغل ولا أي شيء يعني أنت تعتبر عايش بسجن ما في مستقبلك عم يتهدم شوي بعد شوي عم نطالب يعني بنحكي مع الإميجريشن وبنسألهم إنه رجاء بس ردوا علينا بأي رد إذا نحن مقبول إنه نضلنا بالدنمارك وقلنا إقامة أو لا إذا لا خلينا نروح على بلد تاني نأمن مستقبلنا. Der er mange af os, der har siddet med sådan en decideret ondt i maven fornemmelse, hver gang man har set billeder af de her stakkels mennesker, der kommer ind i små bitte gummibåde og har risikeret deres liv for at komme til Europa, så møder de bare en mur af modstand. Så det var simpelthen sådan en, nu er der endelig noget, vi kan gøre. Altså her er der noget helt konkret, hvor man kan sætte ind og hjælpe og bruge sin tid og sine kræfter. Og det skal vi selvfølgelig gøre. Velkommen, siger vi,
velkommen, mener vi. Men der er også dem, som vi ikke kan sige velkommen til, og som vi nu også skal mindes i dag. Der blev holdt et minuts stilhed for de, der mistede livet i krigen og på vej til Europa. For nogen handler dagen også om at tage afstand fra regeringens håndtering af flygtningestrømmen. Udsigten til, at folket tager magten tilbage, og at vi ikke skal være repræsentanter eller blive påduttet i vores regeringsmening. At vi ligesom kan godt kan gå ud og vise, okay, der er måske en inkonsistens mellem det, regeringen gør, og det, som tydeligvis mange mennesker, den måde, de har det på. Somir Said, som er flygtet fra Syrien, er taknemmelig over den danske befolknings opbakning. Han efterlyser dog nogle svar fra regeringen på sin sag. Hos arrangørerne var der ingen tvivl om, at arrangementet var en succes. Jeg er dybt rørt og helt overvældende tilfreds. Der var over 8.000 deltagende i den fredelige demonstration Refugees Welcome. De kunne opleve mange forskellige kulturindslag, blandt andet arabisk folkedans, forskellige musiske optrædener og en række taler. Hver sommer så rejser Flying Superkids rundt i Danmark og optræder. Og hvis du ikke ved, hvad Flying Superkids er, så er det et sjovt gymnastikhold, men det kan du høre meget mere om her. Vi står nede på tankkrogen, hvor Flying Superkids de har slået deres kæmpemæssige telt op, som I kan se her i baggrunden. Lige om lidt så skal vi tale med to gymnaster, der har gået på det her hold i rigtig mange år, og høre lidt om, hvordan det er at være en Flying Superkid. Benjamin og Anna Clara er begge en del af Flying Superkids. Der er et showgymnastikhold bestående af 50 udvalgte unge imellem 7 og 20 år. For Benjamin er det noget helt særligt at være en del af showholdet. Man får så mange gode venskaber, rejser, ture, og det er bare fantastisk. Der er nogle krav, man skal holde, før man kan komme på det rigtige Flying Superkids. For eksempel, vi har noget, der hedder hjemmetræning, hvor man skal lave sin hjemmetræning, hvor man for eksempel skal lave 400 mavebøjninger, rygbøjninger, armbøjninger om ugen. Og smidighedstræning og hop og håndstand og sådan noget. Og så skal du kunne springe og danse og sådan noget. Men man kan jo selvfølgelig blive bedre til det herude. Anna Clara er ikke i tvivl om, hvorhenne man finder det allerbedste publikum. Her i Aarhus vil jeg sige, det er vores hjemmebane. De er vant til at være her. De er bare altid glade. Og ja, de har en fed energi, når vi for eksempel giver noget til dem, så får vi en masse tilbage også. Publikum skal forberede sig på spring, sang, dans og ja, fest. Spørger man Benjamin, er der kun én måde at håndtere naverne inden showet på. Så tager man bare on the fly. Efter showet er der stor efterspørgsel på autografer. Det er sjovt det der med, at folk gerne vil have ens autografer. Det gik rigtig godt, og jeg synes faktisk, det er en af mine bedste shows indtil videre. Fordi jeg følte, jeg havde en god udstråling, og det gik bare godt. For Benjamin og Anna Clara er det nogle helt specielle mennesker, der sætter teltet op. Det er vores forældre. De er frivillige, og ja, de er super gode til det. De har været med i Aarhus, eller her, og i Aalborg, Odense og København, så de stiller det altid op. Det er dem, der også tager ved, sørger for, at vi ikke falder ud fra måtterne og bærer redskaberne ind. Så er aftenens forestilling forbi. Autograferne er skrevet, og gymnasterne er rigtig godt trætte efter et fantastisk show her i aften.
Så vi vil gøre det samme som gæsterne. Vi vil nemlig tage hjem og takke af for i aften. Normalt så træner Flying Superkids i hele 7,5 timer om ugen i gymnastikgården her i Aarhus. Og det er alle, der kan træne med, men det er selvfølgelig kun de bedste, som kommer med på showholdet. Jamaldin Kutsanyasov ja. Er navnet på AGF's nye forsvarsspiller. Vi var med til en af hans første træninger her på Fredensvang. I AGF har man brugt det nyligt overståede transfervindue til at hente nye spillere med vidt forskellige kulturer og nationaliteter. Heriblandt indkøb fra Kroatien, Irak og Turkmenistan. Om der er kommet lidt farve og kultur på, så det er meget sjovt. En af de nytilkomne er Jamaldin Abdokhalitovic Kotsanyasov, også kaldt Jamal. Han er hentet på en 3-årig aftale i russiske scene i St. Petersborg. Han er vant til at spille og træne med nogle rigtig dygtige spillere. Og har stået på egne ben i en meget ung alder i en stor klub. Den kun 19-årige Jamal har dog ikke haft nogen nem start i klubben. Han har været syg et par uger, inden han kom her med noget influenza, og det sætter sig selvfølgelig også sætter sit præg. De mange forskellige nationaliteter i klubben gør, at man har et helt særligt fokus på at integrere typer som Jamal. Jeg har en holdleder i Dudek, som hvor et af hans ansvarsområder er at få spillerne, især dem der kommer langvejs fra, og udlandet til at føle sig hjemme. Der arbejdes især med sprogbarrieren for den nye forsvarsspiller, der endnu ikke føler sig klar til at snakke med pressen. Nu prøver vi at få Jamal i tale. Er det muligt for jer at få ham i tale? Ja, det er det. Jeg har været ude med ham, og det er fint. Han er bedre end engelsk til engelsk, end man lige går og tror, men han føler sig ikke så tryg ved det, er mit indtryk. Så, men han kan godt, og du kan fint kommunikere med ham. Det er jo dejligt at have med sådan en spiller at gøre. Det er jo det miljø, vi gerne vil skabe her med tiden. Jamal har stadig sin debut i AGF til gode. Yes, men i stedet for to ben som i fodbold, så slutter vi af på fire ben og bevæger os ind i hundeverdenen. Vi skal med Jack Russell-terrieren Emma til agility. I Danmark er det meget udbredt at gå til hundetræning. Hver tirsdag aften mødes Jack Russell-terrieren Emma med alle de andre hunde på sit agility-hold i Dansk Kennelklub i Åbyhøj. Agility handler om samvær, samarbejde, at have det sjovt, og så kræver det en god portion lydighed. Det er ikke altid lige nemt. Ja, sådan, hun er der. Både hund og ejer skal holde tungen lige i munden. Banen skal gennemføres hurtigst muligt i den rigtige rækkefølge. Alle hunde kan dyrke agility, lige meget om de vil konkurrere eller bare have det sjovt. Husk godt med godbidder. Enders favorit er fiskefrikadelle. Hvis du tror, at agility er noget for dig og din hund, så kan du læse meget mere på deres hjemmeside. Og hvis I har nogle idéer til, hvad vi kan lave indslag om her på Coming Up, så er I meget velkommen til at skrive til os på vores hjemmeside. Husk også at følge os på Facebook og Instagram. Tak for i aften, og vi ses i næste uge.